Hobby Deluxe, det er topmodellen, når vi snakker autocamper fra Hobby A. Det her, det er den mellemste af modellerne. Der er i alt tre modeller i Deluxe-serien. Den her, det er en T70 GE'er, den skal vi lige prøve at tage et kig på nu her. Noget af det, vi altid tager den hjem med, det er automatgearkassen, så den her, den har en nitrins automatgearkasse. Fra 70'erne op efter vælger vi også at tage lige en nummer større i motor. Standarden er 140 hestekræfter. Den her, den er på 160, og det er egentlig det, vi synes, der passer rigtig godt til den her størrelse autocamper. Hvis vi kigger udenpå, jamen, så er der jo alufælge, der er en fast markise monteret på den her. Der er en kæmpestor garage i den. Vi lige kan prøve at kaste et blik i også. Lige får den drejet rigtigt. Sådan der. Rigtig stor regulær garage. Der er selvfølgelig lys i, og der er en låge på samme størrelse som den her over i den anden side. Der er eludtag 12 volt på den her, og der er også varme herinde, så hvis det er, man har brug for et eller andet, der skal varme op, eller man kører en kold periode, så kan man få varmesystemet til ligesom at blæse ind her. Madrassen, som du ser her, det er til sengeudvidelsen, som vi også skal ind og kigge på senere. Det er simpelthen sådan, at man kan tage de to enkelte senge og så redde op til en dobbeltseng, hvis man synes, det er et behov, man har. En af de fede detaljer også, der er kommet faktisk i 2021, det er det her dobbelttrin, man lige kan køre ud her. Så er man knap så lidt til ben, så er det faktisk rart, man lige har de trin, som skal til for at komme op i den. Ser vi hen i førerkabinen, eller i førerkabinen, det er sådan set sideområdet, skorstreget førerkabinen, der har du rigtig god plads. Der er en ekstra sideplads over på den anden side. Man kan jo lige tage og svinge sit bord ud her. Nu skal jeg se, om jeg lige kan udløse den, den kommer der. Så er der jo sådan set plads til, at alle de kan sidde og spise herinde selv fra det sæde her. Ikke? Også, så der kan man godt have sig en lille fest herinde. Men igen, noget af det, der taler lidt for sig selv, det er jo det luksusinteriør herinde. Altså der er det emmer af kvalitet. Det er man slet ikke i tvivl om, at det er deres topmodel. Og det vi lige skal prøve at kigge på herom også, det er nitrins gearkasse, automatgearkassen, som vi synes er super, super lækker. Den kommer med navigation, der er bakkamera i den. Vi tager den hjem med klimaanlæg, så man bare kan indstille temperaturen på den ønskede del, så man ikke skal sidde og fifle med en hel masse. Den er selvfølgelig standard med fartpilot og læderretter og lædergearknop osv. Der er plissikkediner, så det hele kan lukkes for, som er super nemt. Varmesystemet, det er et kombi 6 fyr, så det vil sige, at der er gasvandvarmer i den, og der er en kraftig varmekilde enhed, som kan bruges til at varme den igennem. Kigger vi hen i køkkensektionen, lækkert vinkelkøkken med nogle fine armaturer og så videre. Der er håndvasker, der er 3 gasplus, der er elektronisk tænding og det hele også. Lækker feature. Køleskabet, den vi kender, en 133 liters, som er automatisk. Det vil sige, at den finder sådan set selv den stærkeste kilde, så kører du op på bilen, jamen, så starter den selv op på det. Er der gas på, jamen, så starter den op på gas og så videre. Selve badeafdelingen, den har lidt et kapitel for sig. Den er faktisk delt op. Du har en brugskabine over den ene side her, som du kan åbne og lukke. Der er sådan en glasdel, man lige kan lukke af for her. Og over på den anden side, der har du så badeværelset. Eller det har du så toiletrummet. Det kan vi lige prøve at se en gang her. Toiletrummet der. Og der er selvfølgelig kassette, toilet og så videre. Og en af de smarte ting, det er, nu kan du prøve at gå lidt tilbage her, så kan man nemlig tage den dør her og lukke af, så når det er, du skal i seng om aftenen, i stedet for at skal til at lukke det hele ned med plissé og det hele, så lukker du simpelthen bare døren. Sådan der. Og så er der ligesom lukket af ind til resten af hovedafdelingen. Men herinde der har du 2 lækre dobbeltsenge. Hvis man lige ser derover, så er der faktisk styring til varmen, så hvis det er, man synes, det er lidt varmt eller lidt koldt, så kan du faktisk styre varmen herindefra. Også en fed detalje, der er på deluxen. Klædeskabene, det er hernede. Der er selvfølgelig lys i den også, så man kan orientere sig undervejs. Der er begge sider her. Ja, det var som en præsentation af Hobby Deluxe T5. Det er en T70 GE'er, og det er simpelthen en super, super lækker autocamper, som selvfølgelig skal opleves i virkeligheden. Kan du lide mine videoer, så subscribe ind på YouTube. Der ligger tonsvis af videoer derinde. Vi lægger 2-3 stykker op hver eneste uge, så synes du, det her det er spændende at høre lidt om, så subscribe derinde.